Kære venner, denne melding forener inspirerende visdom, kreativ vision og kraften i udviklende teknologi. Vor gæst er kendt for at knytte bevist liv til teknologiske fremskridt. Han har optrådt på forskellige kontinenter i medieverden over. Han er en inspirationskilde for håb og transformation for generationer. Vi er stolte af at præsentere Bill Wee. Kære, når det sidste tæppet falder. Forestil jer. Hele livet deres, som spilles af på bare 10 korte minutter. Det, som virkelig betyder noget i disse sidste øjeblikkene, er ikke ejendele eller ting, men omsorgen der har vist for jorden og andre. Har der beskyttet vandene, luften, fremtiden. Har der brugt dagens teknologi til at knytte bånd, til at hele, til at bevare liv, der nogen vælger skade. Kan de fleste af os vælge genoprettelse, visdom og medfølelse. Hvert valg bestemmer, hvad som vil blive husket, når deres 10 minutters glimt kommer. Lad det vise, at der stod ved jordens side. Der har næret håb. Der har efterladt en arv, som fremtiden vil takke der for. Slik finder livet deres sande mening og hensigt, fordi det knytter sammen i går, i dag og i morgen. Deres tilstedeværelse her og nå betyder noget i tidens uendelighed, vil der stå op for jorden og fremtidige generationer og skabe en arv af håb